Lær Frø underviser i matematik. Lær plus med tal over 10. Første regnestykke er 10 plus 2. Her har jeg skrevet 10 plus 2 og vist det med forskellige billeder. Regning med taltavlen. 10 plus 2. Her skal frøen hoppe 2 hop. Frøen står på 10 og skal hoppe 2 hop herfra. Frøen starter på 10 og hopper 1 hop, så giver det 11, og et hop mere, så giver det 12. 10 plus 2, det er 12. Hvad giver 10 plus 3? Lad os regne det ud med den metode, hvor vi husker på det ene tal, og det andet tal viser vi med fingrene. Så lad os huske på 10. Man kan sige, at vi tager 10-tallet ind i hovedet. Vi husker på 10. Og 3-tallet, det viser vi med fingrene. Kan du huske, hvad der kommer efter 10? 10 plus 3. Er du klar? 11, 12, 13. Så er der ikke flere fingre tilbage, så det gav 13. 10 plus 3 giver 13. Juhu, vi klarede den! Lad os prøve næste regnestykke. Hvad giver 10 plus 5? Vi husker på 10-tallet og viser 5 med fingrene. Er du klar til at tælle 5 med fingrene? 10 plus 5. Vi starter nu. 11, 12, 13, 14, 15. Det blev 15. 10 plus 5 giver 15. Vi klarede den! Nu har vi regnet med plus, hvor vi huskede det ene tal i hovedet, og det andet tal viste vi med fingrene. Tak for nu. Vi ses igen en anden gang.